unger i nu, så jeg skal ikke tage det nu. Nej. Hvad er det, der er der? Er det en bil, der sidder fast? Det er en bil, der er inde og lægge et eller andet. Nå, okay. Det er nemt, der er en dreng til at hænderne. Ja. Først ned i. Nu kan man bare sådan lidt forsigtigt. Et smil.